Velkommen til Gartner i 20'erne. Lige lidt info. Vi har lavet en testproduktion på 10.000 primula, som er storblomster, fyldte blomster. Kommer fra Boudiras i Belgien. Der er alt muligt data på potten, som du skal bruge. Der står, hvad den hedder, hvordan den skal passes, og der er stregkode. I toppen af potten, som noget nyt, er der bark. Den øverste centimeter er træbark, som gør, at du ser næsten ikke nogen gule blade, fordi at pottens top er tør. Så prøv den. Vi lægger den på danpot efterhånden, som de er klar. God jul. Tak.